Vi har holdt det her Geargas-tur i dag, og kan du prøve lige at fortælle, hvad der er sket i løbet af dagen? Bare sådan lige helt kort, hvor startede vi henne? Vi startede med at stille op, og folk kom til tiden. Det er sjældent, de gør det som musikere, men det gjorde de. Og så skulle vi jo bare i gang med programmet. Vi har et stramt program. Der var næsten kun 5 minutters mellemrum mellem hver evig eneste ting, der var på programmet. Og hvad er det? Det er clinics, det er musik, det er oplæg af forskellige slags. Masser af nørderi. Det var meget af det var meget dybt, og noget af det var jo også lidt sådan overfladisk måske, men spændende det hele. Det er en god pendant til det her med de etablerede store shows, hvor det egentlig handler om firmaerne og ikke andet. Det handler også om spilleri og ting og sager, men det handler om at få solgt nogle produkter. Sådan er det ikke her. Det er, at vi virkelig nørder de produkter, vi elsker. Så det er også derfor, at det, der er vægtet højst på det her Geargas-tur, det er, at vi har vores egen greje med, og vi simpelthen bliver inspireret af hinandens greje og den tilgang, vi har til greje. Hvorfor er det, at du gør det her? Ja, det er et godt spørgsmål. Fordi det er mega sjovt og mega nørdet og mega inspirerende. Og så er det også noget, man bliver høj af på dagen, fordi der er så mange glade ansigter, og man får så mange tilkendegivelser for, at det er virkelig, virkelig fedt det her. Altså, der er et eller andet rigtigt i at gøre det her. Altså, vi er gået fra en gang nørd på 10 personer til sidste år på 45, og så i år på over 70. Så det eksploderer jo hastigt, men vi gør et eller andet rigtigt, altså, så, og det er også din skyld, og dem, der supporter det. Det er helt klart, at det har der også motiverer mig til at, ligesom at sige, det skal vi gøre det her. Hvem var den første, der lavede noget? Den første, der lavede noget? Simon! Simon snakkede om Frankencaster. Ja, det er rigtigt. Ja, hans Frankencaster. Det var hans anden Frankencaster, tror jeg. Ikke også? Han har lige bygget den i år. Så stod med sådan en guitar der med 1000 armer, ja. Det er imponerende, at han er hans håndværk, ikke? Jo. Ja. Det er vildt. Og der er ikke nogen af de andre, der gør det kan han. Før jeg aktiverer. Og det er lidt sjovt. En Dreamweaver, det er jo, hvad han snakker lidt om, sådan, hvad er det at bage en hals? Altså de her roasted maple necks og sådan noget. Ældningsprocesser og sådan noget ved guitar og sådan noget. Tone wood, hvad for noget træ der laver det af, hvad er det der resonerer, hvad er godt og sådan noget, og hvorfor tingene koster, som de koster. Du har selv haft en af dem? Ja, det har jeg. Hvorfor er det, man køber sådan en? Drømmen om at prøve at skræddersy det, man egentlig sådan ypperst ønsker. Altså det er alle dele, man overhovedet kan forestille sig at sætte sammen. Det gør man, og så får man en eller anden virkelig professionel nørd til at sætte det sammen til sidst. Hvad er han for en type? Claus, hvad han er for en type? Jamen han er bare en lun fætter, og han er jo god for en god historie og sådan noget, men han er jo også meget nørdet og entusiastisk, så det er nok det, man bliver draget af, når man er sammen med ham. Ja. Så er vi inde og høre noget om noget elektronik i Møller. Ja, det var delt med godt. Altså, der var folk specielt virkelig ører, og der var rigtig mange, der var interesseret i det der. Hvad er en strømforsyning egentlig for noget? Til sådan en gang pedaler. Ja. Hvad er det, de gør? Har du nogensinde haft sådan en board, der hyldte eller brummede? Ja, det har jeg. Jeg startede ud med en Big John fra Shocks, som var totalt non-isoleret. Så det har jeg prøvet. Jeg har været igennem hele møllen. Ja. Ligesom Møller, han har været igennem møllen. Så der er noget at komme efter? Ja, der er noget at komme efter. Ja, han snakker jo også Møller om de her, med at de skal være isoleret, de har outputs her, og det er pisse vigtigt, altså. Og det kan jeg godt lide sådan noget nørd. Altså, det er vigtigt, hvad man sådan putter i brættet for at undgå de der støjting. Hvordan en pedal lyder, det er jo individuelt. Altså, det er jo en billig pedal kan jo godt lyde godt, og en dyr pedal kan jo godt lyde rigtig skidt. Så det er jo egentlig fint nok. Men filosofien omkring at købe en ordentlig gear, eller altså købe noget, som kan gøre gearet virker optimalt, synes jeg, det er vigtigt. Det er alfa og omega. Og så har vi haft noget live musik. Hvor meget er det noget, du selv har set? Det hele. Jeg må ind og høre Daniel. Fantastisk. Og jeg kan godt huske også, at han var meget intimideret af, at der sidder jo også en del... Altså det der med at spille som musiker og spille for musikere,
det kan man godt blive intimideret af. Og han klarede det fint. Altså han skulle lige have taget brødren på de 2 første numre, og så kørte det bare som smør. Og det var delt med godt, altså fedt. Og det var hjemmebrygget, altså det var hans eget. Ikke søvn, vi mangler, eller kom for bedre tanker. Den er ikke gal med mig, og den er heller ikke. Det er jo rigtig fedt, at vi har de her afbræk. Hvad var tanken med, at vi skulle have noget livemusik på? Vi kan jo alle sammen godt finde ud af at spille. Jamen det var egentlig ikke min idé, det var egentlig folks idé sidste gang. Vi mangler sådan set at vise det frem. Hvorfor nørder vi gear? Altså hvad er det vigtige det er jo at kunne føre det ud i en eller anden musikalsk kontekst til sidst. Og det blev der gjort i dag, og det var virkelig, virkelig godt. Altså det var nogle af højdepunkterne af, det var, at der var live musik. Imens vi dekonstruerer deres værker. Og pas på, nu kommer der en skat-solo. Og så havde vi jo Perry inde sammen med Simon. Ja. Det var jo en røverhistorie af de lange. Det var det helt sikkert. Der er mange historier fra landevejen der. Blandet med lidt musik, ikke? Altså lidt guitarmusik. Det var rigtig fint. Altså, som vi kan høre, så har vi liksom helt forskellig plads i overtoneserien på en eller anden måde. Har du selv taget noget med derfra? Altså nogle lyde eller nogle tricks eller noget? Helt sikkert, og så også de spørgsmål, der kommer, specielt omkring slide-guitar for eksempel, eller åbne stemninger og sådan noget. Det vil folk 100% tjekke ud, når de kommer hjem. Og det er også noget, der jeg sidder og altså, bliver inspireret af, og det skal jeg lige prøve at lure. Altså. Og så nævner han selv noget, han er inspireret af. For eksempel Derek Trucks, og det er jo også rart. Så kan man også gå hjem og lige slå det op. Hvad er han for en? Altså, så det er jo vanvittigt fedt. Altså, det er guldkorn, han kommer med. Det er også fedt, at der er sådan en kaliber som ham, der tilmelder sig sådan et arrangement som det her. Og han er jo på lige vilkår som alle andre. Altså, på lige vilkår som alle andre. Altså, det er ret fascinerende, synes jeg. Altså, at man er nørdet på lige fod, alle sammen. Altså, et eller andet sted. Altså, nogen, der lige startet på guitar sidste uge, altså, har sådan en nørdet tilgang, som han har, som har levet af det hele livet, siden han var 12-13 år, eller hvad det var, han fortalte. Og så var der jo en lidt dyb snak om det der med motivationen for at spille. Hvorfor tror du sådan en snak kommer? Der var jo flere, der sådan beskrev nogle kriser, hvor de simpelthen ikke havde lyst til at gå på scenen. Det var jo sådan lidt et ømt øjeblik. Det må man sige, og det er rigtigt. Altså nu er det også fedt, at kontrasten ung og gammel, kan man sige. Jeg skal ikke sige, at Per han er super gammel, vel? Men Simon som relativt unge menneske, og Per Erik også, altså de er jo 2 forskellige steder i deres professionelle musikliv, kan man sige. Det kan man godt mærke, at de har samme filosofi omkring det, og det er også måske det, man overlever på. Så jeg kan godt forstå spørgsmålet. Der var vist også en blandt publikum, som levede af det her, som havde en eller anden krise omkring det, med at tage ud og spille noget, man ikke ville. Og så var musik så egentlig så fedt, var guitar så egentlig så fedt på det givende tidspunkt, og det fik vi op. Så der er også noget, det bliver også lidt sårbart og følsomt. Det synes jeg virkelig var rigtig, rigtig godt i dag. Og så havde vi en ting mere, hvor I fortalte lidt om det digitale der mod det analoge. Det virker jo til, at der er ved at være våbenhvile et eller andet sted, eller hvad? Det er 50-50, så synes jeg. Efterhånden er det 50-50. Der er noget våbenhvile, ja. Der er en accept af, at der er nogen, der bruger de her digitale ting, og der er også en accept af, at der er nogen, der bare svæver til analog. Og der er også nogen, der blander det hele på en gang, og det er fedt at se de her
Magnatone amps fra Tone Doctor, som er baseret på noget gammelt, egentlig nogle gamle filosofi omkring rørforstærkere i gamle dage og sådan noget, men så kan man se de her digitale ting, der er foran forstærkeren, der er ligesom forstærker, at det er bare fedt det her. Det er for nogle fede lyde, og det kan bare nogle ting. Altså. Så ja, jeg synes også det her med, at vi får flere og flere digitale modelers, og så var der så mange forskellige i dag. Der var Kemper, der var XFX, der var Helix, der var også Neural DSP, som Simon tog med, ikke også? Så der er rigtig mange, der bruger det efterhånden, og det kommer også. Altså, og så accepten, altså hinandens respekt for det her gear, og hvordan man nørder det. Det var fedt i dag. Det var rigtig godt. Så det sker igen? Det sker igen 26. januar næste år. Man ved altid i uge 4, der kan man krydse søndagen af der. Så skal man til Kirkas Turmeet. Hvem er velkommen? Det er alle. Og selvom man ikke spiller guitar, så kan man også få noget af det, fordi der er jo også musik, live musik. Og der er også nogen, der spiller fedt, når man sidder og nørder, eller man kan også kigge på fascinerende instrumenter. Der var for eksempel en med en violinsamling forbi i dag. Altså, så vi er jo åbne for alt, hvad der har at gøre med strenge, stryger og ting og sager, så det er rigtig fint. Og hvis man gerne vil hjælpe, hvad kan man få lov til? Jamen, der er altid noget praktisk, man kan lave. Men man kan også byde ind med de her clinics, hvis man er virkelig nørdet og god til nogle ting. Så byde ind, I er velkomne. Og der er også op til flere, der har sagt, jeg vil gerne gøre sådan og sådan og sådan næste år. Kunne det være en idé? Og jeg har noteret det lige med det samme, og det bliver til noget. Altså, det er nogle fede idéer, folk har, og de brænder for det. Så lige så snart de brænder for det, så brænder jeg for det, og det brænder jo helt igennem også. Altså, man kan virkelig mærke dem, når de laver de her ting her, clinics og andre ting. Fedt.